mine kære venner, kære Gran Turismo-følgere, kære alle mennesker, der har en lille smule lyst til livet. Velkommen til Danmarks fedeste bilsamling. Velkommen til Lego. Ja, det er ikke Lego, men det er, hvad hedder det? Vi skal herover nu. Jeg skal holde op. Vi er på besøg hos en af vores gode venner her hos Gran Turismo, nemlig Anders Kirk Johansen. Og han har sådan en lille parcelhus her over i Vejle. Og der er vi, fordi vi har fået lov til at besøge ham og se hans biler og snakke med ham, fordi han er flink. Og han har også en sød hund, der hedder Pippi. Og her står han sammen med vores direktør, Anders Thomas. Og vi så rundt. Wow. Hold da kæft, mand. Tænk på bare at blæse heroppe af hver eneste morgen med en cigaret i munden og så sådan en gammel Mercedes her. Hvor er det fedt! Hvor er det upassende, det her. Det her, det er dyrt. Det her, det er sindssygt. Det her er vanvittigt. Det her, det er Anders Kirk Johansen, som har inviteret Gran Turismo eksklusivt på besøg. Vi er de første. Vi er de første, som selvfølgelig altid er vi de første til at vise, hvor fedt Danmark kan være om efteråret. For eksempel det her. En Maybach. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Fordi de eksisterer kun i drømmene. Men så er der en her, åbenbart. Så du kan tænde klokkespillet fra din iPhone? Ja, så kan jeg så her, så kan jeg så taste ind her. Kan vi se. Det er Fyr Elise. Ja, det er køkkenet. Det er Fyr Elise. Kan I høre det her? Ej, hvor er det vildt, det der. Det er simpelthen imponerende. Det er da meget godt, du ikke har nogen naboer så. Kan man så selv bestemme, hvad man gerne vil høre? Eller er der kun begrænset antal sange at vælge imellem? Jeg har 10, jeg kan indstille, som jeg gerne vil. Og så resten, det er noget, der skal køre. Det er det smukkeste. Det er det virkelig, virkelig fantastisk, det der. Selv jeg er helt rørt til tårer. Jamen, jeg er sgu rørt, også fordi det er meget klart. Det er en smuk lyd. Det er virkelig klart. Yes. Altså, der er nogle ting, vi må filme. Andre ting må vi ikke filme, og hvilket er helt fair. Så jeg kan selvfølgelig sige, at det her det er en indkørsel. Der er noget stedsegrønt, noget efeu, noget birk, nogle kampesten fra Sverige. Og ja. En Mercedes Vito, tror jeg, det er. Og en gammel rødden BMW og sådan en her. Og så er der hul i loftet, og så herinde, så er der en lille garage. Stille og roligt. Og det her, det er en privat garage. Det er Anders Kirk Johansens egne biler. Mm-hmm. Jeg kan ikke få lov til at filme det hele, men jeg kan se, at der er en Maybach, der er en F355 GTS, der er noget Lotus Evora, der er McLaren, der er en Le Mans bil herinde. Le Mans bil? Han har en vaskehal i sin garage. Han skal ikke køre ned til Circle K. Han kan bare køre ind i sin egen garage. Vaskehal. Hvorfor har jeg... Det er sjældent, at vaskehal gør mig glad. Men det gør den nu. Den er her. Og den er fuldt funktionel. Spørgsmålet er, om han selv tager bad i den. Der er i hvert fald lysen tænder. Hold da kæft. Washtag. Det var da utroligt, det her. Så ja, nu er det bare gulvet. Og så lige om lidt, så hiver jeg nummer 1 bil ud, som er meget spændende. Ja, det er rigtigt. Det er en af dem navn, ja. Så herinde, der var den store, kæmpe, flotte garage her, med alle familiens biler. Og så går man ud af en dør her,
Og så er der sikkert en pool hernede, jeg ved sgu ikke hvad, men så fortsætter man hernede af. Åh, gangen her, ikke? Ned i en dyb kælder her. Det er jo helt... Nej, åh gud! Jeg tror sgu lige, den vil jeg lukke. Så jeg ved ikke, hvad der foregår her. Nej. Ja. Det er her, vi går. Altså, jeg bliver nødt til at filme hele tiden. Fordi det sidste gang, jeg kommer til at være her, tror jeg. Hvad mindre er, at han kan lide mig. Ej, for helvede. Altså, den her gang er... Det er længere end vi soveværelse. Bare lidt. Ej, det er sindssygt, det her. Der er elevator. Han har elevator i huset. Der holder en bil her. Må vi gerne have filmen her? Fedt. Det der sker nu, det er, at vi er i rum nummer 2, altså godset. Rum 1 er nede under det her rum 2. Og nu tager vi lige en gennemgang af de biler, der står. Jeg kan se, der mangler en. Men det bliver sådan lidt... ja, nu kan I lige se, hvad det er for nogle biler her. Det er vanvittigt, der. Altså det er sådan det parkeringsseng her, hvor man lige sådan kører sin bil ind her, og så kører... fordi man ikke gider at dreje, så sætter man bare bilen her, og så drejer lortet rundt selv. Wow, Phantom her. Den er flot, den kan jeg godt lide. Lidt federe end Wraithen, lidt federe end Dawn, lidt federe end alle andre, fordi det her det er den store grill. The very expensive one. Plads til flag. Jeg ved ikke, om I kan huske den her, vi var inde og spise på MASH med firmaet, og så varner sig. Ja, det er den her lange version, Bespoke Collection. Prøv så meget plads der er. Hold da kæft, altså. Meget fancy det her. Wow, gardiner også, det hele, det er jo utroligt. Wow, prøv at se gulvtæpperne her. Nej. Utroligt smukt det her. Meget imponerende. Det er sådan et stort flyl. Det er kæmpe klaver, det her. Gå videre. Var det ikke den, du blev gift i? Jeg så et billede af dig i sådan en gang. Det er min bryllupsbil, ja. Er det rigtigt, så er det den, du er mest glad for? Jeg er kun at bygge 287 af dem. Hold da kæft. Og det her det er så last of line, så det er nummer 35 af de sidste 56. Det er der står hernede på pladen. De kan godt nok ikke åbne meget, de døre, hva'? Kan de kun gå åbne? Det er da helt vildt. Hvor er den smuk? Hvor er den smuk? Ja, den er faktisk rigtig. Har den luftaffjedring sådan en her? Ja. Bare de her lyde her, det andre lukker. Og der er den der, at den er malet i hånden, den her stribe går ud fra ligesom alle de andre Rolls Royces her. Gud ja. Det er næsten sådan en amerikansk lyd, hva'? Altså. Hold da op. Og så en Cullinan. Jeg har ikke selv set Cullinan før. Ja, det har jeg. Men du kører ret meget i den, gør du ikke, Anders? Jeg synes, jeg ser dig hele tiden. Ja. Er det digitalt instrumentbræt, der er i den? Ja. Hold da op. Den er ekstremt lydløs. Ej, hvor vildt. Den eneste bil, der slår den, det er Phantom. Nu må jeg nu stille med en ny duft, hvordan man kører. Ja. Hold da op, Jesus, mand. Men virkelig på at se det her. Ja, det er rigtigt. Men du kører også terrænkørsel med den, sådan lidt i hvert fald, har jeg set dig. Det synes jeg. Men det er jo en flot bil, altså stadigvæk. Altså, jeg er jo ikke stor fan af SUV'er, men altså, den gør det da. Den ligner en Rolls Royce. Altså, det er jo... Ja. Den er simpelthen så lydsvag. Den er simpelthen så lydløs at køre i. Ja. Så har du en Range Rover Autobiography her, eller hvad? Ja. Ja. Er du glad for den? Danmarksbilen. Ja, den er fin. Flot farve. Den det her, den har også det her bagi her. Det er meget fedt. Split bagsæde her. Ej, den er fandme flot, hva'? Hold da. Har du haft den fra ny? 95.000 km har den kørt. Ja, jeg har haft den fra ny. Hold da op. Du har kørt meget, hva'? Ja. Jeg kører 50.000 om året. Det er fuldstændig ligesom at være i Tivoli. Jeg ved ikke, hvad for nogle døre er det, så ikke? Seriøst. Der var en dør der. Kæft, altså. Der var en dør. Oj, og så op her. Igen tilbage. Tilbage. Og så er det her, vi går ind i den her store private garage, og så er det her, vi lige cutter lidt. Vi står nede i den her helt fantastiske garage. Jeg tror aldrig i mit liv, jeg har set så mange overdrevet specielle biler før. Og det er ikke bare superbiler, det er bare biler med sjæl og historie.
Det er helt fantastisk. Ja. Huset er også meget fedt, ikke? Huset er en hel historie for sig selv. Huset er lige så fedt som alle bilerne. Ja, ja. Nu, hvad er det, vi gør nu? Prøv at fortælle, hvad vi gør nu. Ja, vi har fået lov til at vælge frit på øverste hylde. Jeg vil sige, det er Joachim mest, der har valgt. Jeg kunne finde nogle andre ting på den hylde. Men vi har fundet den her helt unikke bil, som er så... Ja. Du må lige tænke lidt over det. Ja, jeg skal tænke meget over det, fordi... Ja. Hvis folk ikke kan se det, så er det... Der er ikke rigtig elruder i den, men det er ikke muligt at tage den her panserede rude ned. Det er faktisk helt umuligt. Og nu er vi i gang med at skulle prøve at starte dyret op, og det er også en lidt en ekspedition til sig selv. Det er en af de skønneste biler, der er lavet. Jeg synes... Jamen det synes jeg også, det er. Fordi der er cirka 9 milliarder biler herinde, og vi ikke lige kan filme dem alle sammen, fordi det koster 9 milliarder kroner alle sammen, og det er alle mulige, det er familien så sådan noget der. Så tager vi tre biler herinde fra, som er repræsentativt. For hvad der står herinde. Altså tre biler, som jeg havde valgt, hvis jeg skulle stjæle dem her. Det tror jeg er svært. Men vi kommer lige om lidt. Det er en 635, det der. Som er fra USA, tror jeg. Den har kromfælge. Det er hele bare, alt er bare åben her. Fuck, den er fed. Har den manuel gear? Nej, der er den ikke. Ej, vi er 12 sending. Hæft, hvor er den stor, hva'? Det er jo helt... Wow. Ja, det er 650.000 euro, det der. Brugt. Det er jo helt sindssygt. Man kan ikke få det større. Det er en V12'er. Det er helt vildt, det der. Det er samme bil, som Hitler havde. Jamen, den lyder meget bedre end G63'eren. Ja, meget bedre end G63'eren. Men den er bare alt for dyr, Thomas. Okay, til dem, der gerne vil have noget brugbar info på den her bil her, så kan jeg sige, at den her bil er faktisk dyrere end den Mercedes 6x6, I laver. 630 hester for den her V12'er her, og det er en Maybach Launderette. Det er verdens mest, luksuriøse SUV. Du kan ikke få det dyre. Og er det key point? Er det dyrt? Ja. Fordi jeg skal sgu ikke eje sådan en bil her. Det er jo, prøv at se på den, mand. Der er ikke plads i Danmark til det her. Men det er spændende. Fordi det er dyrt. Det er en billigere Mercedes, det der. Ja. Men der er lavet 99 af dem her. Ja. 99 af dem. Ja. Launderette hedder den. Og 630 heste, som sagt. V12, ja. Jeg tror, de 98 af dem, de er i Dubai. Det har jeg på fornemmelsen. Ja, sikkert. I hvert fald ikke i Vejle. Ja, det tror jeg på. Det tror jeg på. Men det er spændende, at man kan se så meget her. Altså, og det er jo ikke luftopføring, det her. Det er jo meget konventionelt. Så det er jo altså... Ja, det er ligesom om, det er lidt lavet til det der. Ja, ja. Og så prøv at se, når man så åbner døren her. Det er klart, det har man faktisk... Det eneste bil, man har brug for et rigtigt fodlæn, det her. Ja. Kan få den ren ind i. Ej, hvor sidder jeg højt op. Nej. Helt åndssvæt, det her. Nu har jeg ikke smadret den her. Nej. Er du sikker? Ja, jeg skal prøve at lade være. Jeg er virkelig ked af dem, så kører galt. Du bliver ked af det. Ja. På alles vejen. Kør til venstre. Kør du der? Ja, til venstre. Jeg kan ikke ligge og bakke rundt. Bare på bagenden. Jeg kan ikke ligge og bakke rundt med det skrummel her jo. Kan få drejet den dårligt? Jeg drejer sygt dårligt. Prøv at give den noget gas. Ja, det gør det der, som vi 12 andre gør, ikke? Ja. Det gør det sådan helt elegant. Jeg kører også på reservetanken. Ja, det kan man. Meget gas. Prøv at se, vi lige tænker os om en gang her. Du skal køre ind til venstre her. Nej, kør op foran der. Nu skal jeg holde kæft. Op til højre her. Du er virkelig den dårligste til at guide. Ja. Men det vil sige, vi skal op. Jeg har jo ikke været her før. Det kan du ikke, det her. Jo. Kan du smadre Anders Kirks fælge, mand? Det bliver en god YouTube-video. Jeg går lige ud. Jeg skal lige filme, når du kører ned her. Nej, det skal du ikke. Jo, jeg skal filme, når du kører ned her. Det her, det er dyrt. Det her, det er sindssygt. Prøv, hold kæft, hvor er den stor. Jeg kunne have brugt 9 timer på at lave en video omkring den her bil her, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Seriøst. Jeg kan jo, Thomas, du kan jo seriøst stå under den her bil her. Du har været sergeant, du kan lave sådan noget kravl. Prøv lige at åbne. Kan du ikke åbne motorhjelmen? Det er jo helt vanvittigt. Med carbon. Det er det carbon. Det her, den kører, jeg tror ikke, den kører noget på literen. Prøv lige at se.
Du skal jo have en stige for at skifte olie på den. Jeg ved ikke, jeg tager det. Ej, hvad gør du? Det er Sultan af Brunei, mand, og så Anders Kirk, der har den her. Hold kæft, hvor er det vildt. Meget interessant på alle år. Ja. Det er sindssygt. Det er lige mig, det her. Prøv lige at tage den ned. Jeg prøver lige at tænde den. Det er derfor, den koster 250.000, den rode. Hele vores overskud ryger, hvis du smadrer den. Nej. Ej, for satan, Thomas. Hvor er det vildt, det der. Ej, hvor er det sindssygt. Må jeg så gerne køre dig ned til brosen? Det var sådan, Hitler stod med Mussolini, mand. Han stod sådan der. Præcis. Jeg kan ikke lave håndtegn. Ej, det kan du fandme ikke. Det var sindssygt, men det var sådan, han stod. Tyskerne har seriøst ingen respekt for noget som helst. Hvad kan man bag sådan en bil her? Hvad laver du? Når der er der massage? Prøv lige at se, du har Maybach-pude også. Ej. Hvad laver man bag sådan en bil? Det ved jeg da ikke, mand. Du laver jo ikke noget. Og jeg synes, den her pude her, bare den her pude, koster det samme som min bil. Tag den. Prøv at se der, til champagnen. Hvad her? Prøv den her. Ej, der er flybror. Ja? Ej, for sæt. En Maybach fjernbetjening. Jeg kan ikke få... Jeg kan ikke få den her ned her. Vi skal lige prøve at høre lyden. Hold kæft, hvor lyder den godt. Hvor er det sindssygt. Det er jo helt fantastisk, det her. Prøv lige at overveje at hente æg i den her bil her. Den her rode. Prøv at se, det er sådan noget James Bond noget, den har. Prøv at se. Seriøst, det er ikke med kamera. Det, hvor er det vildt, det der. Så kan man bare ligge og være seksuelt aktiv, uden ens forældre opdager det. Den bipper som sådan en rendegraver. Det er lidt ligesom at være sådan en tur i Tivoli, ikke? Hold kæft, det er dyr, hvis den bliver skæv, den der. Prøv lige at sørge for, at det alt er ordentligt. Men det er lidt vildt, at man skal betale 1 million euro for at gøre ting manuelt. Er det lidt plat, hva'? Ja, det er lidt plat. Men jeg tror, det er sådan en ekstra precaution, den lige har der, ikke? Fordi pludselig går helt ned, og så går den lige sådan der, ikke? Okay, du er allerede vant til det. Ja. Jeg kan godt lade den her. Sådan der, så er den lukket. Okay. Jeg kan ikke lukke motorhjelmen, men jeg er for lav. Du kan ikke træde på en bil til 1 million euro, mand. Du må tage den i siden. Der er ikke nogen, der køber sådan en bil i Danmark. Udover Anders. Altså det her sted, det er så gennemført, at man slet ikke forstår det. For eksempel bare Askebæret. Bare lige for at vise Askebæret. Askebæret har et roden gods engravering i. Man har jo ikke lyst til at ryge her. Det bliver der så, men man har ikke lyst til at ryge her. Fordi det er synd at ødelægge det hele. Jeg vil bare lige sige, at nede i den her kælder her, der står der alt. Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce. Altså, der står en Le Mans-bil, der står alt. Men jeg har valgt den her, fordi jeg synes, at det er det mest omfavnende. Fordi jeg repræsenterer, og det Gran Turismo ikke repræsenterer. Nemlig Classic Cars. Michael Schumachers gamle bil. Seriøst? Hvorfor vil jeg lyve? Hvorfor vil jeg seriøst lyve? Prøv at se, hvor flink Anders er. Jeg har aldrig oplevet, at mennesker var så flink. Jeg tror, det er nok mere mig, der kører, end det er Thomas. Det her, det er nemlig en Mercedes S600 V12. Jeg tror, den er fra slut 90'erne. Jeg tror, det er en af de sidste. Jeg kan ikke lige huske, at jeg kan slå nummerpladen op bagefter. Men hvad der gør det her specielt, det er, at det er Michael Schumachers gamle bil. Og Thomas sidder bag i og tager, hold kæft, mand. Det er jo helt fantastisk, det her. Prøv at se, hvor dygtige Mercedes var til at lave parkeringssensorer i 90'erne. Det er sådan, den har kraft. Byller og pisser lort over det hele, og den har så mange spændende funktioner. For eksempel, når man lige skulle have kørt sit haveaffald ned på forbrændingen. Så for ikke at få beskidte hænder, så prøv at se her. Der kommer den her. Følgelig børsen fra 2015. Vigtigt blad. Og så kan man tage den her, ikke? Nej, altså var det vendt. Det er en af de første biler i verden, der har soft close på dørene. Det vil sige, at sådan her. Ja, det virker nogle gange. Sådan der. Men altså, you get the point, ikke? Det var lige, det skulle lige i gang, ikke? Så hold op. Og så var der også en af de første biler i verden, der havde dobbelte ruder. Det kan man se her. At når man ruller ned, nu skal I se. Det her. Så er den her sorte kant her.
Man kan tydeligt se, hvordan ruderne er limet sammen her for... Altså, jeg ved ikke, om det, hvad, hvorfor. Det er selvfølgelig for at give lidt mere ro i kabinen, og sikkert også med noget fugt, og jeg ved det ikke. Men se, meget kendetegnende for de her W140. Altså, Thomas han er pisselig glad om den her bil her. Det er derfor, han sidder og har møde. Han sidder og har møde, mens jeg arbejder. Det er fandme utroligt. Han tjener mere end mig. Hvor er det sindssygt. Vanvittigt. Bare klassisk Mercedes layout, ikke også? Med alt det teknologi, man havde dengang. Hey, der var ikke en skid. Jeg putter den her op her. Så. Check this shit out. Det er dyrt at holde ved lige. Og de er heller ikke... Altså, de går meget i stykker. Men de er meget smooth. Altså... Fuldstændig smooth. Den samme motor, som ligger i Paganien. Den er 7,3 liters. Det er sådan en her. Og så er Lorenzo-fælge. Det er ikke originalt til den, men det er det. Men prøv at se her. Det er bare så klassisk med sæde. Du kan se din bagsæder, nakkestøtter, alt kan bevæges. Det er omdrejningsbegrænser, de har. Altså, er det ikke vildt, at jeg vælger sådan en her frem for en 488 pista? Der står der nede. Jo, det synes jeg faktisk er. Filmer den? Ja, den gør det. Filmer du? Okay, så hold fast. Satan, mand. Det lyder da meget fedt. Ja. Prøv lige at se her. 426 km. Den her bil her, den har kørt 426 km. Det er en boble, mand. Ej, nogensinde så... Altså, normalt der er de her relativt rådne, ikke? Men ikke den her. Ikke den her. Det er jo helt vildt. Jeg har aldrig siddet i en før. Vi skal se her. En Volkswagen boble fra 86 med 421 km. Lige fået den her. En Francia, som er Mercedes camper. Der kan være 300 liter vand i den, det er det, jeg ved. Bygget på en Sprinter. Den er helt ny. Spritny. Kan vi lige tillade os at åbne den her? Bare lige for at se, hvad det er. Ja, kan vi godt. Wow. Den er spritny, den vil jeg ikke gå ind med sko på. Nu se her. Helt ny camper. Man kan gøre alle mulige ting ovenpå og sove og købe køkkenudstyr med, og det er helt vildt, det der. Man kan også tryk på ting her, jeg ved ikke hvad. Men altså, jeg tror det er meget sjovt at køre. Jeg prøver at se, hvor tyk dørene er. Og så har han også den her, den skal vi godt lige åbne den her også. Bare lige se hurtigt. Det er sådan en G63'er her. Med brun interiør. Det er med sådan noget her. Det er meget hyggeligt. Det er i hvert fald, ja, jeg kan blive bedre lidt den der Maybach. Og så, sjovt nok, så har han den nye Suzuki Jimny. Den synes jeg fandme er fed. Det er en helt rigtig farve. Jeg tror, den bliver brugt. Kan få den lille. Og så har vi Thomas Olkærs nye Velar. Ja. Det fader. Det fader. Tak. Tak fordi vi gerne måtte komme her, Anders. Det var virkelig fedt. Der er nogle mennesker, der har passion i Danmark. Og så er der ikke andet at sige, at hvis du gerne vil have en Francia autocamper, så er bare ring til Thomas. Er det ikke det? Sælger vi nogle af dem? Nej. Det gør vi ikke. Tak fordi I så med, og husk at subscribe.